Gud, ej, hvad er det her? Hej. Vi er ude og genbrugsstationsshoppe, fordi vi har lidt mindset om, at vi tager det bid for bid, og vi prøver så vidt muligt at finde det gratis, for pengepungen rækker ikke til IKEA. No! Første stop, som er Bernsgade Genner, og der er... Okay, første fund. Første fund. Og 2 og 1. Den skal lige have lidt TLC med... Den skal have nogle nye snore, men ellers så er det sgu da... Altså, det er da ret pænt tørstativ, sådan. Ja, altså. Kan det være? Ja. Så er vi sgu fundet nogle grimme tallerkener. Vi skal tilbage. Vi har fundet... Altså, vi har akut brug for... Dybe tallerkener. Ja, jeg ved ikke rigtig, hvad man bruger en dyb tallerken til. Bare til suppe og sådan noget. Altså, nu har vi dem i hvert fald. De er gode her. I får en steltur snart. Og der er 2 af dem. Blandflaske nummer 2, men større den her gang. Yes. Det er til vand, så kan det nu være til vores ingefærshots. Lige præcis. Og sådan en her. Den er til personal use. En slingbag. En lille vasketøjskur. Skal I lige se den action? Fuck, den er nice. Der er masser af plads. Ja. Det her var lidt en fail, men det var ikke noget. Genbrugsstativ. Ja, tag den. Vi er på Nørrebroen. Og det er faktisk, der er ret fyldt her. Det er jo ret godt. Så har vi været på genbrugsstationen i Nordvest. Det var nok en scoop, er det ikke? Ja, det var faktisk. Okay, er I klar til haul? Ja. Den her, til når vi skal have koldt vand. Ja. Den er skidegod. Den første kop her. Så Den er sådan, ret cute. Den er virkelig cute. Med dyr på. Der er en zebra, en tiger og en gepard. Eller den. Sådan her, det ligner noget. Og så har vi fundet den her kop, som var ret TikTok. Og så har vi fundet sådan en ovenfast tårn. Det er lige meget. God skål. Et, der kan komme i ovnen. Meget cute farve, og den er god til, når man lige skal opvarme sådan en suppe. Vi takker af for det. Vi ses like a